fuck. Nej, jeg skal op herfra. Der var ingenting. Lad mig komme ud. Jeg vil i bad. Nej, få mig ud. Jeg vil ud. Ej, hvad er det? Hvad så? Hvad er det? Au! Ja, lige der. Ja, ja, det er godt. Flygt! Wow! Hvad fanden sker det der? Så jeg ikke så koldt på. Kom her. Ja, kom så. Ja. Wow, koldbødt. La. Hvad er det? Wow. Hvad fanden er du gang i? Slip mig. Jeg gider ikke komme ned nu. Jeg kommer aldrig. Ja, fik dig. Ha! Jeg kan godt. Stop. Lad mig komme. Nej.